Den 9. november 1989 sluttede en epoke i historien. Berlinmurens fald blev det tydelige symbol på at den kolde krig var forbi. Men knap havde den sidste betonklods fra muren ramt jorden, før en ny kamp begyndte. Kampen om historien. Hvem havde haft ret og hvem tog fejl? Hvem forsvarede og hvem svigtede demokratiet og nationen? En hver, der har fulgt den danske debat om den kolde krig, vil have lagt mærke til, at den er usædvanligt ophedet. Beskyldninger om demokratiblindhed, historiemisbrug, moralsk svigt og landsforræderi fyrer fra højre og venstre. Men kampen om den kolde krig handler ikke bare om fortiden. Den handler i lige så høj grad om nutiden og om fremtiden. Borgerlige politikere har en interesse i at fremstille Socialdemokratiet, de radikale og venstrefløjen som passive og uansvarlige medløbere, der ydmygt tilpasser sig den nærmeste stormagt, eller måske lige frem lader sig forføre af en totalitær ideologi. Konsekvensen er naturligvis, at man ikke kan overlade dem magten i dag. Omvendt har centrum venstrepartierne en interesse i at rense sig for beskyldningerne om at være gået for vidt, og til gengæld fremstille de borgerlige som nogle overelede og fanatiske koldkrigere. I den politik- og kulturkamp er historie, og ikke mindst koldkrigshistorikere, blevet vigtige brækker. Siden midt-90'erne er politikerne nemlig begyndt at bede historikere om at forske i bestemte, kontroversielle emner fra den kolde krig. Det er sket på statslige særbevillinger, og der er indtil videre blevet kanaliseret mere end 100 millioner skattekroner ind i koldkrigsforskningen på den her måde. Spørgsmålet er, om politikere har brugt historikere til at ride deres egne politiske kæpheste, og i så fald med hvilke konsekvenser for forskningen og den politiske debat. Den første undersøgelse, der blev bestilt fra politisk hold i 1995, handlede om Thulebasen og amerikanernes opbevaring af atomvåben der, med udgangspunkt i den ulykke, der skete i 1968, hvor et atombevæbnet bombefly styrte ned over indlandsisen. Det var mest venstrefløjen, der havde en interesse i og få lavet en undersøgelse om tulebasen. Men undersøgelsen blev vedtaget med komfortabel flertal i Folketinget. Den næste undersøgelse derimod var mere kontroversiel. Den handlede om politiets efterretningstjenestes overvågning af Venstrefløjen under den kolde krig. PET-kommissionen blev vedtaget i 1999, men uden stemmer fra de borgerlige partier. De var nemlig utilfredse med, at det blandt andet skulle vurderes, om PET havde overtrådt gældende regler og retningslinjer. Så året efter, i år 2000, sendte partilederne fra de borgerlige partier det brev, I ser bag mig, til den socialdemokratiske statsminister, Poul Nyrup Rasmussen. Her i opfordrede de statsministeren til at tage initiativ til en ny koldkrigsundersøgelse. Den skulle dels undersøge den ydre trussel mod Danmark fra Varsjævepakten, og dels den indre trussel fra danske kommunister og medløbere. Det var dog kun den første del, den ydre trussel, som statsministeren kunne gå med til. Men året efter, der skiftede regeringsmagten. Og den nye statsminister, Anders Fogh Rasmussen fra Venstre, lancerede en kulturkamp. Nu skulle der gøres op med socialdemokratisk velfærdsformynderi og kulturradikal værdirelativisme. Og som led i kulturkampen besluttede han at udvide den igangværende undersøgelse. Nu skulle den ændre trussel med i billedet. Og ikke nok med det. Der skulle også fokus på meningsdannelse og inspiration udefra, og fokus på den sene kolde krig. Hermed var der lagt op til et opgør med den måske mest omstridte periode i dansk koldkrigshistorie, nemlig det, vi kalder fodnuttepolitikken. Fodnuttepolitik er betegnelsen for en særen parlamentarisk praksis i dansk sikkerhedspolitik fra 1982 til 88. Her tvang et alternativt flertal bestående af Socialdemokratiet, de radikale og Venstrefløjen, den borgerlige regering til mod sin vilje at tage en række forbehold i NATO, særligt vedrørende kernevåbenpolitikken. Det er kontroversielt, fordi der indtil 1982 havde været bred konsensus om sikkerhedspolitikken. Men under Anker Jørgensen og Svend Augens ledelse blev Socialdemokratiet mere og mere kritisk over for NATO. Debatten har derfor siden raset. Var fodnoterne et udtryk for en legitim bekymring for oprustningen? Var det tilpasning til Sovjetunionen? Eller havde Socialdemokraterne måske fået for meget vodka og kaviar med agenter fra KGB? Den varme kartoffel havnede nu hos forskerne, som jo allerede var i gang med undersøgelsen om den ydre trussel. Nu skulle de også undersøge den indre trussel. I 2005 leverede de deres redegørelse, og Venstrefløjen åndede lettet op, mens den borgerlige regering blev fældt skuffet. Der faldt ingen moralsk dom over de røde lejesvende, og værre endnu, vigtige dele af fodnotepolitikken blev i hvert fald delvis forklaret som en forståelig, men måske ikke særlig elegant, respons på en farlig amerikansk oprustningsstrategi. I midlertid så havde regeringens støtteparti Dansk Folkeparti med politikerne Jesper Langballe og Søren Kraup i spidsen aldrig haft tillid til, at netop de her forskere ville levere en brugbar redegørelse. Så derfor havde de faktisk allerede inden redegørelsen var færdig, fået regeringens tilsavn til, at der kunne bevilges mere koldkrigsforskning, hvis der var brug for det, og det var der jo så. Så på finansloven for 2006, der afsatte man helt 10 millioner kroner til et nyt Center for Koldkrigsforskning. De skulle blandt andet forske i meningsdannelse og inspiration udefra. Centret leverede sin redegørelse i år 2014, og denne her gang blev den borgerlige regering tilfreds. Det vremlede med medløbere og nyttige idioter. I de sidste 10-15 år, er dansk koldkrigsforskning på den her måde blevet en del af både kulturkampen og den aktuelle partipolitiske konkurrence. Skiftende folketingsflertal har bestilt historiske redegørelser, og kunne man ikke lide resultaterne, kunne man altid bestille en ny. Samtidig må man sige, at det har åbnet op for nye koldkrigsmiljøer, det har tilført masser af penge til koldkrigsforskning, og det har åbnet op for arkiver, som vi hidtil ikke har haft adgang til. Til gengæld er der god grund til at sætte spørgsmålstegn ved, om den her type undersøgelser egentlig er nogen god løsning på de kontroversielle politiske spørgsmål. Dels fordi historikere sjældent giver de klare konklusioner eller moralske vurderinger, som jo i virkeligheden er det, politikerne efterspørger. Og dels fordi, at undersøgelsernes ophav altid gør, at resultaterne vil kunne afvises som netop politiske. Og derfor er der også på det principielle plan en farlig tendens i at bestille den historiske sandhed fra politisk hold, fordi det underminerer grænsen mellem videnskab og politik, som i forvejen er tynd.